I dag vil jeg kigge på fordoblingskonstant for eksponentielle funktioner. Fordoblingskonstanten det er en egenskab, som gælder kun for eksponentielle funktioner, altså ikke for lineære funktioner. Og for at illustrere hvad det er, så vil vi kigge på en eksamensopgave. Det var en opgave, som vi regnede som hjemmeopgave i sidste uge, så vi har set den før. En person indsætter 10.000 kroner på en konto i en bank, og så har vi en fast årlig rente på 2,5%. Vi vil kigge på spørgsmål B, og vi vil altså undersøge, hvor lang tid der går, for at 10.000 kroner bliver fordoblet til 20.000 kroner. Og vi bruger som altid, når vi har sådan nogle problemstillinger her med penge, der bliver sat ind på konto, så bruger vi renteformlen. Og at vi kender jo KN, fordi vi ved, at den skal gå op på 20.000. Vi starter på 10.000, vi skal op på 20.000, der skal en fordobling. Renten er 2,5%, altså 0,025 som decimaltal. Og n kender vi skal finde, hvor lang tid der går. Så vi skal sætte ind i renteformen her. Så vi sætter tallene ind i renteformen. Først skal jeg skrive 20.000. KN er 20.000 er lige med begyndelsesbeløb 10.000. Så ganger jeg med 1 plus 0,025. Og det skal så i ekstra. Så jeg har den her ligning. Den skal jeg løse. Jeg skal løse det med logaritmer, en eksponentiel ligning, så jeg skal løse det med logaritmer for at få logget x'et ned foran. Men jeg skal lige have de her 10.000 væk først. Og det gør jeg så ved at dividere med 10.000 på begge sider. Det vil sige, at herover dividerer jeg med, så skal vi i massmod, 20.000 divideret med 10.000. Det er så lige med, inde i parentes, jeg lægger det her sammen, så det bliver 1,025. Det skal opløses i ekstra. Og de 10.000 de er forsvundet, fordi de er blevet divideret ud herovre. Så der har været 10.000 i nævnerne også her, som så har spist de 10.000 her. Så det håber jeg, I er med på. Nu kan vi kigge på det, der står på venstre side af lighedstegnet. Altså 20.000 divideret med 10.000, det giver jo et total. Og det svarer jo total. Vi får et total, fordi vi vil gerne have en fordobling. Og på højre side står der sådan her, vi behøver ikke parentesen. Det kun er et tal. Så vi ender med den her ligning. 2 er lige med 1,025 i ekstra. Og nu skal vi altså bruge logaritmen på begge sider. Så vi finder en logaritme her og skriver 2. Og så tager vi en logaritme mere og skriver 1,025 i ekstra. Så sker der det, at på venstre side har vi stadigvæk vores logaritme. Og her får vi så, kan vi sige, logget x'et ned foran. Så det kommer til at stå x. Og så bliver det så ganget med vores logaritme her. Vores logaritme her. 0,025. Sådan der. Og det sidste vi mangler. For at få isoleret x. Det er altså lige at få divideret logaritmen til 1,025 over på den anden side. Så der må komme til at stå sådan her nu. Der står stadigvæk et total. Og så skal vi dividere med, det skulle vi ikke, så vi laver først en brøk, og så for oven skriver vi log 2, og for neden skriver vi log 1,025. Og det er så lige med x. Og vi trykker enter.
finder ud af, at x er det her grimme tal. Det vil vi ikke se på, så vi indsætter lige et punktum her. Så prøver vi igen, og så får vi altså, at x er 28 år. Det skal gå 28 år, før beløbet bliver fordoblet, hvis renten er 2,5%. Nu kigger vi lige på ligningen her, og så ser vi, at vi valgte jo at starte på 10.000 og slutte på 20.000, fordi det ville være fordobling. Så dividerede vi 10.000 over på venstre side, så det blev 20.000 divideret med 10.000, og så blev det 2 hernede. Så det var den her ligning, vi skulle løse sådan set. Da vi nu valgt heroppe, at det kun havde været 1000. Vi startede med 1000 kroner. Så havde der jo herovre stået 2000, fordi vi skulle have en fordobling. Så ville der hernede have stået 2000 divideret med 1000. Og når vi dividerer dem med hinanden, så får vi igen et total. Så totallet kommer altså hele tiden, fordi vi skal have en fordobling. Og vi får, altså når vi kigger på en fordobling, får vi hele tiden den samme ligning her, at 1,025 i x skal være lige med 2. Og det vil sige, at vi vil altid få den samme løsning, at x skal være lige med 28 år. Så fordoblingstid, den tid der går, den er for at det beløb bliver fordoblet, den er faktisk altid konstant. Det vil sige, hvis vi går fra 10.000 til 20.000, så tager det 28 år. Fordobler vi fra 1.000 til 2.000, så tager det 28 år. Startede vi med at sætte 1 krone ind, og skulle se, hvornår havde vi 2, så ville det også have taget 28 år. Så den formel, vi faktisk skal bruge for sådan en logaritmisk funktion, den svarer altså meget til denne her formel, at når vi have en fordobling, bruger vi formlen. Det var altså den her formel, vi brugte. Log 2 divideret med log 1,025. Og hvis vi kigger på det som en eksponentiel funktion, så ved vi jo, at det her er jo fordobling, det er fremskrivningsfaktoren. Og for en eksponentiel funktion er a jo lige med fremskrivningsfaktoren. Så det der i virkeligheden skulle stå hernede, det er jo altså fremskrivningsfaktoren eller a. Så hvis vi har en eksponentiel funktion, så vil vi altid kunne finde fordoblingstiden som log 2 divideret med